Danske Spil er officiel spillepartner for AGF. Mark Riber og Troels Rasmussen, stort tillykke med, at I kom på det her AGF All-Stars. Hvordan føles det? Jamen, det er en stor ære, og jeg er super glad for nomineringen, og vil gerne sige tak til alle fans for, at de har stemt på mig. Det er jo et hold af mange fine spillere. Hvilke kvaliteter er der på det her hold? Ja, jeg synes, der er én ting, der sådan skinner igennem, og det er, at det er alle sammen er typer, som vil vinde og have et stort hjerte og en stor passion for klubben. Så det må være ligesom det ypperste, som folk har valgt det efter, og måske knap så meget flere, når man ser Troels er udvalgt, så det er ikke det i hvert fald. Holdet taget i betragtning, hvordan, hvis I skulle i aktion i dag, hvordan ville I så gribe det taktisk an? Altså med All-Stars holdet, tænker du? Ja. Uha. Jamen, jeg tror bare, vi vil køre hen over Brøndby, sådan lige på stedet. Ikke gå så meget op i det taktiske, men bare gå ud og spille spillet. Tror I, kunne klare 90 minutter, hvis I skulle på banen i dag? Nej, det kunne vi helt sikkert ikke. Altså, der er wear and tear i alle vores kroppe, og nogle er meget gamle, og nogle er knap så gamle. Martin, han spiller endnu, så han kan godt klare 90 minutter. Men altså, det som kendetegner de spillere, som er blevet valgt, det var nogen, der i 90 minutter spillede for fuld damper ud over stepperne og var eksponent for en positiv og en offensiv fodbold. Men kribler det lidt for at komme ind på banen, når man står her nede på sidelinjen? Ja, altså jeg vil sige, det der med at spille de store kampe, som Brøndby-kampen altid har været, det giver sådan en ekstra kick og se de spillere derude i dag. Men du ved, vi har haft vores tid, og på den måde så er det fint at komme ud og se, det er fint at følge med, og det er også fint, at der er nogen, der tænker lidt tilbage og tænker på den tid, hvor vi var med, så jeg tror, det er sådan, jeg vil se det.